set. Så lad mig sige det her og nu. Det er kun mænd, rigtig mænd, jeg kan bruge. Rolig som en klippe, men når du slår til, viser du med ildhu, at du kan og vil. I en slatten, bleg og ynglig flok, hvem skulle vi dog kunne tro? Det er kun mænd, rigtig mænd, jeg kan bruge.